La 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 la. Hun var en lille pige, og han var kontrollør. Hun skulle i biografen, det hun aldrig prøvet før. Hun rakte ham billetten, som viste hendes mor. Men alting gik i stå, da pigen råbte disse ord. Riv den af, det er det, som jeg vil have. Riv den af, for det siger min mor, du skal. Riv den af, riv den frem og så tilbage. Du tror, jeg bliver lykkelig, når den første er revet af. Du tror, jeg bliver lykkelig, når den første er revet af. Så kom hun i realen, men pjekkede alt for tit. Og skoleinspektøren havde ofte mareridt. Han åbnede protokollen, så blev han ganske hvid og sagde, hvad skal vi gøre ved det, som står på denne side? Riv den af, det var lige når pigen sagde. Riv den af, for det er en dejlig dag. Riv den af, og de dansede cha-cha-cha. Hele livet er så dejligt, når den første er revet af. Hele livet er så dejligt, når den første er revet af. Og siden blev hun luder hver dag fra 9 til 5. Og hvis det klør i buksen, vil hun gerne tage den frem. Hun rykker og regerer, det er en herlig fest. Men pludselig stopper hun, imens det kører allerbedst. Åh nej, hun stopper, mens det kører allerbedst. Og hør nu, hvad hun siger, det utaknemmelige er bedst. Dut den på, det må herren kunne forstå. Dut den på, ellers vil han intet få. Dut den på, prøv en gul og prøv en blå. Jeg vil have en blå ballon. Det er faktisk idiotisk ikke at beskytte sig. Men hvis du tager dutten på, så må du få en tur på mig. Den er god. Kondomet har gennem tiderne været lavet af mange forskellige materialer. For eksempel brugte kineserne for omkring 2000 år siden olieret silkepapir. I 1500-tallet brugte egypterne linned, ligesom italienerne. I 1600-tallet brugte man i Frankrig overhuden af en okseblindtarm, men indtil for 200 år siden var det mest almindelige materiale tørrede fåretarme. I midten-slutningen af 1800-tallet opfandt Hancock og Goodyear gummivulkaniseringsprocessen, og siden har de fleste kondomer været fremstillet af latex, som er saften fra gummitræet. Fordelen ved latex-kondomet er først og fremmest, at de kan strækkes, og så er beskyttelseseffekten over for sygdomme væsentligt højere end for eksempel, når man bruger fåretarme.